forventninger til i aften og den her film? At det bare er hyggeligt. Ja. Men er udenfor er det hyggeligt, det er sådan en anderledes oplevelse. Det er jo en anderledes måde også for børn at opleve sådan de her drive-in-bioer. Det har vi jo ikke så meget herhjemme til sådan, men det er sådan lidt amerikansk koncept, ikke? Hyggeligt.